Det, der skal ske, det er, at jeg skal på date med Pelle Pøllehul. Og det glæder mig rigtig meget til. Se om han er lige så god, som hans ry foreskriver. Han skal være en rigtig pøllemester. Og jeg bare glæder mig helt vildt meget og længe til at møde Dølle, fordi jeg har hørt, når han giver sådan en rigtig god tungeslasker, og den rører bare helt ned på drøblen og ned, så man bare kan høre, hvordan den bare rasler mod indersiden af ens knæskaller. Skål, hyggeligt at møde dig. Forstår du den? Forstår du den? Jeg synes nok, han er noget af det mest maskuline, jeg nogensinde har set, og det er som om, han allerede han er inde i mit hoved, ikke? Han ved bare lige, hvad jeg kan lide at høre. Jeg knæver dig. Så bare lave et eller andet klamt. Gustav skal jeg vise dig til, ikke? Det gør lige, hva'? Hårfør. Tog du det hele? Det sidder hernede. Jeg tog det. Jeg fik ikke. Nej, vi gør sådan her. Forstår du den? Bagefter. Ender den der? Jo, måske. Han er ikke meget for det. Jeg glæder mig bare helt vildt meget for at se, hvor godt han ser ud. Hey. Hej. Han er bare så flot. Løb over til ham. Pøllehul. Så spytter han nedover. Jeg knæver dig. Det røg i hovedet. Jeg vidste, du havde det.